vanvittige svensker. Den vanvittige svensker, som blev træt af at se fodbold, fordi deres hold tabte eller gjorde et eller andet. En af det. Ja, ind i kampen. Du skal ind i kampen. Ja, stille og roligt. Stille og roligt. Ja, jeg kan fint. Ja. Nej. Det er løgn. Der vil en mod den stolpe. Okay, vi tager dem på. Vi tager dem. Hvad? Nej. Det der var nummer. Hvad? Er der nu straffe til dem? Det finder jeg mig ikke. Du skal tage bolden nu. De må ikke få mål. Ellers bliver det rigtigt så. Ja. Du har bolden. Tag. Jo. Der var misser. Hvad? Der var ikke misser. Mister forkert. Det var ikke sjovt. Giv noget til dem. Og jeg skal satse mine ben på Sverige vandt. Okay. De får lov til at give. Ja. Nej, der er Jørgen. Okay. Ja, nu tykker vi det godt forsvar. For I skal tackle ind. Forstår det? Tackle ind. Ja. Nej. Han nærmer hurtigt. 2-0. Jeg giver den næsten ikke at se mere. Men nu kommer det lort heller. Jeg kan ikke klare det, Elisabeth. Han er færdig. Så kan jeg få lov til at æde mine ting. Imens jeg håber, den her dejen kan trøste mig op. Hvor chokolade. Mann, det er godt det der. Jeg tror det var... Ej, nu er vi gang igen. Hey, flyt dig lige, jeg kan ikke flytte mig. Jeg flytter. Ja. Og flyt videre, mamma. Og det er skruet. Ja! Der var offside. Hvad? Er der offside? Det der. Ej, pas lige på. Jeg gider ikke det mere tv. Så. Gider ikke rende med i røven. Hvad laver du her?